Majsa, og goddag, og velkommen til Henriettes strik og sludder. Nu er det simpelthen igen, og det siger jeg hver uge. Nu er det igen lige pludselig blevet fredag for jer og torsdag for mig. Så er det jo tid til at sludre, fordi strik er der jo ikke ret meget af hos mig lige i øjeblikket. Men sludder, det kan jeg altid finde på. Sludder kan jeg altid. Jeg tror lige, jeg skal have en tog. Jeg starter lige med at sige skål og velkommen til en omgang pløderplader. Hej. I dag har jeg forberedt en hel masse, og alligevel så ikke så meget, fordi det er jo... jeg har mine skuldre, og jeg får ikke strikket, og så er den vel ikke længere. Og det eneste, jeg siger til det, er, at jeg nu officielt er gået over på den anden side af vanvid. Jeg bliver fuldstændig... Altså, jeg kan næsten ikke holde det ud. Det vil sige, det kan jeg jo, det skal man jo, og det gør man jo, og det er jo ikke, fordi jeg lider af en eller anden dødelig sygdom. Men I ved jo alle sammen godt, ligesom mig, at når man elsker at strikke eller hækle for den sags skyld, eller sidde med noget i hænderne, altså, det er nærmest altså, på kanten til fysisk pinagtigt ikke at foretage sig noget, selvom det også er fysisk pinagtigt at foretage sig noget. Og jeg er tørstrikker, som man kalder det. Jeg laver også det, der hedder armchair gardening. Jeg læser havebøger, kigger i havebøger og bliver inspireret. Men som med alle børn, og det vil sige, det inkluderer jo også mig, så har jeg vanvittigt svært ved ikke at fokusere på det. Ej. Det var da utroligt. Nå. Så vil jeg jo simpelthen kun det, jeg ikke må. Sådan er det jo. Jeg vil have det, jeg ikke kan få. Jeg vil det, jeg ikke må. Og det, jeg ikke kan mål i øjeblikket. Eller må. Altså, det vil være tilrådeligt for mig at lade være. Det er strik. Så jeg har fundet en masse andre ting frem. Og jeg kan jo starte med at sige, at altså, i vanlig stil, så er min hukommelse, det ved I jo, den er jo lidt laser. Så jeg havde jo i sidste måned skulle Bettina og Pernille komme, og lige nu kan jeg faktisk ikke engang huske, hvorfor det nu var, de lige præcis ikke dukkede op alligevel. Der skete jo et eller andet. Der kom noget i vejen. Hvad fanden var det? Der kom noget i vejen, så de ikke kom alligevel. Og det var vi rørende enige om. Så fik vi en ny dato her i februar, og det endte så med faktisk at blive den 29. Hvilket der gik et stykke tid, før jeg kom i tanke om. Gud, det er jo skuddag. Gud, det er skudår i år. Jamen, hold da op, en dag ekstra. Men de skulle så komme her den 29. Og så gik det jo hverken værre eller bedre, end jeg i sidste uge lige pludselig. Jeg skulle bare lige tjekke, hvornår var det nu lige, jeg skulle til det der workshop, eller hvad pokker man kalder det, med Bente Geilsk hernede på Falster. Og det er selvfølgelig den 29. Så måtte jeg jo lige tage fat i Bettina igen. Jeg synes, det er jo enormt pinligt, men altså, jeg kan da heldigvis dokumentere, at billetten er købt lang tid før vi lavede aftalen. Og det er simpelthen kun, fordi jeg har en hul i hjernen. Og det vidste hun jo også godt. Hun havde jo også hørt mig snakke om, at jeg skulle til Bente. Jeg skulle til det der. Så Bettina, hun nu venter hende, Bettina og jeg på, at Pernille, som jo er berejst, hun holder ferie, hun er taget til Berlin, venter på, at hun kommer hjem, så vi kan lave endnu en ny dato. Og jeg har det lidt sådan, jamen altså, hvis bare det bliver i år, så er jeg glad. Det kan sgu godt være, at det først bliver til sommer eller et eller andet, og det er jo helt klart, altså, det er mig, der lige har bøvlet i det her. Men det er jo dem, der har det tætteste program, fordi de har fast arbejde begge to, og har jo også børnebørn og familie og ting og sager, sådan, så det er jo dem, der ligesom skal komme med et udspil. Men ja, altså det går slag i slag. Og jeg snakkede med Bettina i forgårs, tror jeg det var, og der blev vi bare enige om, eller jeg kunne så fortælle hende, at jeg synes simpelthen, at altså... Vi har den 20. februar, lige om lidt, så er det 1. marts, og det vil sige, de første to måneder dybest set, for mit vedkommende i 2020, som jo er et veltilrettelagt og meget, meget planlagt år,
Der er intet gået som planlagt, og alt hvad jeg har tilrettelagt, det er mere eller mindre skredet i svinget. Ja, ja, jeg har fået strikket den der gule trøje, men den var jo slet ikke med i planerne. Det er kun, den gule farve, jeg holdt mig til. Og den, jeg er helt vild med min 12 farver og 20 plan, og det er stadigvæk. Faktum er, jeg har bare ikke fået lavet en skide grønt. Det var det var det. Februar skulle være grønt. Og efterhånden som februar er gået, så er jeg blevet mere og mere, og jeg ikke har kunnet strikke, så har jeg jo siddet og fokuseret på, hvad skal jeg gøre, hvad vil jeg gerne, når nu jeg kan komme til at strikke igen. Og det betyder jo, at så begynder jeg at kigge fremad mod marts, som er puderfarvet, og jeg har bare helt vildt lyst til at arbejde med de der puderfarver. Så jeg går klar over, at det grønne, det og jeg ville jo bare så gerne have været færdig med den der grønne cardigan, som bare var topgod. Den har forårsgrøn, og den skulle være klar der til, ja, nå, det snakkede jeg også om sidste uge. Så ja, ingenting går, og ved I hvad, nu har jeg simpelthen bare erkendt, at man har en plan til, man har en ny. Det snakkede vi om, det snakkede jeg om sidste uge. Men jeg har jo fundet, altså, jeg har jo de her tags, og alt er jo fint og dejligt. Og brug dit garn, og shopstop, og gammelt før, og nyt, og tøm garnreolen, men altså, og det vil sige, i dybest set, så har jeg også sat mig for, at jeg må ikke købe garn i år. Old news. Jeg måtte, reglen er, jeg må meget gerne købe strømpegarn, det vil sige, når jeg har penge til det. Men så strømpegarn, det er undtagelsen. Men jeg har lavet et lille, jeg har lavet en lille sløjfe på den der regel, fordi nu har jeg så besluttet mig for, og det synes jeg faktisk er en skide god sløjfe. Jeg må ikke købe nyt garn, eller med andre ord, jeg må ikke købe garn, der ikke er nødvendigt. Altså, kan I se det for jer? Fordi selvfølgelig skal jeg have masser af garn, og nu, fordi jeg ikke kan strikke, nu er jeg endelig begyndt, det kan I ikke se, men jeg er endelig begyndt at finde alt det garn frem, som ligger, som jeg havde pakket væk, fordi jeg slet ikke skulle bruge det i hele 2020. Nu har jeg fundet det frem igen, og nu skal det selvfølgelig fotograferes og smides på Instagram. Ordnung muss sein. Men så det er jo ikke fordi, altså det har igen gentagelse på gentagelse, jeg mangler ikke garn, men ny regel. Jeg må ikke købe noget garn, der ikke er nødvendigt. Jeg synes, det er en skide god regel. For helvede, mand. Fordi alt er jo relativt, og hvad er ikke nødvendigt. Altså, det er for eksempel ikke nødvendigt for mig at købe mere softwool, eller hvad hedder det, jo, og mere højlandsuld. Altså, fordi det mangler jeg ikke. Og jeg har et bredt sortiment af farver, og jeg kunne sikkert sagtens sætte mig ned og ramse op. Den farve mangler jeg, den farve mangler jeg. Men jeg kan sagtens, altså, det mangler jeg ikke. Linwool, som jeg er rigtig glad for, som også den her trøje, jeg har på i dag, er strikket af. Det mangler jeg heller ikke, fordi jeg har sådan små hamstret lidt, når der har været alle de her tilbud, som jo kommer ind imellem forår, jul og maj udsat og sådan noget. Så jeg, linwool mangler jeg heller ikke. Der, hvor det er nødvendigt, det er jo, fordi jeg så skide gerne vil lave den her opskrift på den der tulipankarte. Og jeg synes jo selvfølgelig, det er bydende nødvendigt, at jeg strikker den op. Jeg har fået det råd, at jeg skal selvfølgelig lave en strikkeprøve, og det vil jeg gøre. Men lige nu der er jeg i gang med at lave en strikkeprøve, som ikke så meget handler om strikkeprøven, men handler om, at jeg skal få talt op. Nå, nu lader jeg den væk. Hvor jeg jo selvfølgelig skal få talt op, hvordan var det nu lige, jeg gjorde. Og det sagde jeg også sidst, jeg kan ikke huske det. Men jeg skal selvfølgelig også lave en strikkeprøve i det garn, som jeg vil strikke trøje nummer 2 op i, fordi det råd fik jeg, altså når man har strikket, skal lave en opskrift, så skal blusen strikkes op igen, så man kan rette fejl og mangler og gøre ved og justere og gøre, og den vil jeg jo gerne strikke op i samme type tråd, for at det skal blive den samme trøje, sådan så målene også passer, og hvad ved jeg, og derfor er det jo bydende nødvendigt for mig. Altså, det er meget nødvendigt for mig at købe noget af det der merinos enkel. Fordi det er jo det, den er strikket op i, og det har jeg ikke noget af. Jeg har mere gul, men jeg gider altså ikke strikke en, der er main til. Nå. Men jeg har også været rundt og surfet rundt på nettet, og jeg har fundet nogle favoritter, og jeg bliver ved med at falde tilbage på nogle bestemte nøgler garn, som jeg, eller farvekombinationer og ting og sager. Jeg har kigget på Etsy, og jeg har kigget rundt omkring.
Jeg har jo slettet alle nyhedsbreve. Gudskelov, jeg bliver ikke fristet. Men det betyder også, at jeg kan ikke huske 2/3 af, hvem fanden er nu, som laver håndfarvet garn, som laver det der, bla bla bla. Nå. Bettina, hun kom så med et forslag, at jeg skulle prøve noget inden fra Smuksak, som et alternativ, som er Merino Cashmere, og som så ikke er håndfarvet og har de her fantastiske farvekombinationer. Det er et solid farvet garn. Og det var en at kigge på, og det er rimelig pris. Ingenting der. Og pludselig så slog det mig. Altså, jeg må gerne købe garn, der er nødvendigt. Men er det reelt nødvendigt, at jeg begynder at købe det? Fordi jeg har jo faktisk noget andet. Hele det springende punkt for mig, det er jo, at det er en tråd, der er rund. En enkelt spundet tråd. Og så har jeg jo kigget lidt, og jeg ville jo enormt gerne have, at den skulle være pudderfarvet under en eller anden form. Og jeg har fundet nogle enormt lækre kombinationer. Og det kan så ikke rigtig lige blive, hvis det er. Jeg synes altså, det er mange penge, fordi altså nogle af de fede, jeg har været faldet for, blandt andet inde på Etsy, altså koster 190 kroner stykket. Altså, stop jer selv, det synes jeg er helt vildt dyrt. Jeg ved godt, processen er lang, og jeg underkender ikke arbejdet, der er i det, og materialerne og sådan noget, men jeg synes, det er mange penge. Og jeg ved også godt, der er nogen, der gør det billigere, men så er der også mindre meter i, og det er den. Jeg skal bruge lige omkring 850-900 meter, så det kan næsten ikke gøres på mindre end 3 fed. Og 600 kroner for en cardigan, hvis jeg tager maksprisen. Altså, så dyre sko har jeg ikke engang. Altså, mit undertøj er ikke så dyrt, så jeg skal sådan lige... Altså, mine briller, de er fra Tia-forretningen, ikke? Eller også de her, kan jeg ikke engang huske, hvor jeg har købt dem. Altså, nej. Så pludselig, først så fandt jeg jo noget frem, fordi forrige år, jeg kan godt blive i tvivl nu, om det var sidste år eller forrige år, men der er Cleo Garn, hun har jo også nogle gange garn på tilbud, og der købte jeg så faktisk 2 nøgler. Og det er godt nok, det er Superwash Merino Uld. Der er 310 meter i denne her. Det vil sige, det er 620 meter. Så tænker jeg sådan lidt, jamen så kan jeg strikke ribben og de der små stykker stumper ærmer, kunne jeg måske gå ind og strikke i noget andet tilsvarende. Jeg kunne sikkert finde på en eller anden løsning. Faktum er jo, at det er jo blåligt, og det gider jeg ikke, for det er faktisk, jeg er i gang med at strikke 2 andre cardigans i blå nuancer. Altså, nu må det være nok. Jeg skal ikke have mere blåt lige nu. Men det er bare så lækkert, og faktisk er det her købt, fordi jeg vil strikke et sjal af det. Og det vil jeg stadigvæk. Jeg købte de her 2 her. Det var nedsat. Og den ene, det er Spire Vipgarn. Og denne her, den hedder Cosmos, og den anden, det er jo ikke engang sikkert, det er nogle farver, hun har mere. Den hedder Denim. Men jeg synes, de var rigtig gode sammen. Nå, men så er det jo så faktisk også sådan, at jeg har noget garn liggende, som jeg købte helt tilbage, da jeg var i Nørkleriet. Jeg er ikke sikker på, at jeg har købt det. Vent, det kan jeg sgu lige se. Jeg er ikke sikker på, at jeg har købt det i Nørkleriet. Men det er i hvert fald gammelt. Nu skal jeg lige se. Jeg har min computer med mig i dag. Anita, hun synes jo, det var imponerende, at jeg havde så meget garn lagt ind på stash på Ravelry, og så måtte jeg jo bare sige til hendes søde, kære, naive Anita, det du ser der, det er det, der er tilbage, som jeg stadigvæk mangler at slette, fordi jeg havde faktisk tænkt mig at slette alt, og så begynde forfra, fordi jeg har allerede sidste år været inde og slette en ordentlig portion garn, masser af billeder, fordi jeg har ikke opdateret og gjort video i 100 år. Og der er halvdelen af det, der stadigvæk ligger her nu, det har jeg slet ikke mere, eller også er det brugt. Nå, men jeg har ikke lige, det her, det har jeg ikke noget billede af. Nå, men for mange år siden, der købte jeg faktisk sådan noget her. 4 fed af det her. Og det kunne jo sagtens
også. Men jeg skal stadig ikke strikke en blå. Nu skal jeg da lige se, hvad det er. Nu irriterer det mig. Øjeblik. Ja. Jeg har købt... Jeg tror faktisk, jeg har købt det på nettet. Det har været nedsat på et tidspunkt. Det hedder Araucania. Araucania, et eller andet. Is inspired by ancient Chilean crafts made from hand-painted natural yarns. Bla bla bla. Ranco Solid hedder det. Jeg skal lige se, hvor meget der er i. Jeg har 144 meter er der sådan en her, og har fire nøgler. Og der synes jeg, det er lidt ærgerligt, fordi der er jo nok til, at jeg kan lave en trøje, men det er bare stadigvæk ikke blå, jeg vil have. Så altså, for nu at gøre en enormt lang historiekort her. Så pludselig slog det mig, jeg har faktisk et andet alternativ. Og det er, jeg har noget... cottonwool. Og den tråd er jo også rund. Den er godt nok lidt tyndere end den, jeg har strikket den anden i, men der står at fanden, er der ikke nogen pindstørrelse på det? Det plejer det at være. Øjeblik, det skal jeg lige se. Det er da sjovt, der plejer det ellers altid at stå. Ja. Altså, jeg har jo strikket min cardigan op i 3,75. Og det tror jeg også, jeg kunne her, så ville den blive løst. Det vil sige, jeg kunne, så må jeg lave en opskrift, hvor udgangspunktet måske er pind nummer 3. Men den her tråd er jo helt rød. Eller helt rund. Det vil sige, jeg kunne jo godt strikke den op i cotton wool, fordi det, der er hele det springende punkt, det er, jeg vil jo gerne have, at de mønstre, jeg har lavet, at det lægger sig på samme måde som det i den gule trøje. Hvor den gik jeg også ind i sidste uge. Så jeg er sådan lidt ved, selvom jeg gerne må købe nødvendigt garn i år. Så kan det også godt være, at jeg måske gemmer den der med nødvendigt til et andet godt tidspunkt, hvor jeg måske finder noget andet garn, som jeg bare ikke kan leve uden, og så kan jeg få strikket mig. Fordi jeg har faktisk denne her, og jeg er stadigvæk lidt ude i, at jeg godt kunne finde på at lave ribben i en anden farve. Og jeg er i gang med, jeg bruger en lille smule, hvor jeg er ved at strikke det her sjal. Så alt i alt, summa summarum, jeg har noget puder. Så ja, jeg tænker stadigvæk, og altså, det der er nyt for mig, det der er altså fuldstændig vanvittigt nyt for mig, det er, jeg rent faktisk tænker mig om. Jeg er i gang med at gøre noget, jeg aldrig plejer. Jo, det gør jeg, det har jeg også gjort tidligere, men altså nu her, der tænker jeg mig virkelig godt om. Jeg kunne jo sagtens i normalt vanlig stil have besluttet mig for, at nu vil jeg have noget det der til det der, blablabla. Og så gå ind på nettet, finde noget garn, jeg er helt syg med, og købe det, og så må jeg æde knækbrød bagefter. Det er også sådan set, det er jeg stadigvæk nødt til, for ellers har jeg ikke helt råd til, men det er lige meget. Jeg tænker mig fandme om, helt ny, og ved I hvad, det er altså fordi, jeg har ikke andet at lave. Når jeg ikke kan strikke, så jeg i øjeblikket den her uge, jeg har kastet mig ud i de mærkeligste ting, som jeg normalt ikke værdig af 10 sekunder. Og det er ren og skær kedsomhed. Og altså, I ved godt, kreative mennesker, mennesker, der strikker og hækler og syrer, eller samler på frimærker, eller hvad fanden ved jeg. Altså, vi keder os jo ikke. Og jeg kan ikke sige, at jeg keder mig, og så alligevel, jo, jeg kan godt mærke, at jeg ikke er beskæftiget. Så der må andre ting til. Og det vil sige, nu tænker jeg mig pludselig om, inden jeg køber. Altså, hvad skal det igen med? Ja, altså, jeg synes jo simpelthen, det er jo... Ja, nå. Eneste minus er, at det her cotton wool faktisk er købt ind med øje. Et andet projekt for øje.
Og det projekt vil jeg lige tage frem, fordi jeg ved, at jeg har talt om det tidligere, hvor jeg ikke kunne finde det. Og i tråd med, at alting ikke er gået som planlagt, og min, så har jeg jo også lige pludselig fået enormt lyst til at hækle, hvilket ligger helt udenfor. Jeg skulle slet ikke have hæklet i 2020. Men, og jeg kan jo heller ikke hækle lige i øjeblikket, men hækle har jeg altså lyst til. Så lige nu der sidder jeg sådan set og krammer noget, jeg er i gang med, fordi det gjorde jeg. Skal jeg lige se, hvornår starter jeg på det? Jeg gik i gang med helt almindelig basal... hvor er det? Nej. Jo, her. Helt almindelig basale granny squares, altså bedstemor firkanter, til et helt almindeligt tæppe, men i puderfarver, fordi det er det eneste, det har jeg jo aldrig rigtig gjort mig i før. Og det gik jeg i gang med. Hold nu kæft. 25. januar 2017. 18, 19, 20. Det er 3 år siden. Okay, det kunne så siges at være et projekt, Rebecca Ufo Malkald, som kunne høre ind under der. Det har jeg slet ikke tænkt på. Men nu skal I se, fordi det er simpelthen så lækre, lækre farver. Og jeg har dem her. Jeg har ikke noget særlig langt. Og det er også derfor, jeg ligesom ved, at jeg får brug for det garn, jeg har købt ind til det. Men altså, så kan man så sige, så kan jeg jo sige, at det er nødvendigt for mig at købe mere cotton wool på et tidspunkt, når jeg skal videre. Her har jeg en hel masse firkanter, og de skal alle sammen være hvide rundt, og så bliver de hæklet sammen med hvidt. Så tæppet er, ja, det var i hvert fald starten, planen til at starte med, men nu, det kan jo også nu ændre sig. Men jeg har lavet, jeg prøver jo at køre efter tilfældighedernes princip. Og det er rigtig svært, fordi jeg har en tendens til, at der skal være styr på tingene. Og det er lidt sjovt, fordi de farver, I kan se her på skærmen, de er meget, meget kraftige. Og det er de slet ikke in real life. I skal kigge på dem her, og så skal I tænke jer til, at det er douche, at det er støvet, at det er pasteller. Hvilket overhovedet ikke træder frem her, men... det er alt sammen cotton wool, og det vil sige, det meste af det cotton wool her, det er jo selvfølgelig op fra garnudsalg, men så har jeg kombineret det med nogle rester, jeg har andre steder fra, blandt andet Rasmilla, hvor jeg så bruger 2 tråde, fordi hendes cotton, det cotton wool er tyndere. Desværre kan man, altså man kan heller ikke få det mere, så fremover, så ja, nu det Rasmilla, jeg har tilbage, det skal gå hertil. Men det er alt i alt meningen, at det bare skal være, ja, det, den ser jo helt uden for nummer, ikke? Men det, altså i her passer den fint ind i, fordi jeg er jo ved at lære det her med, at der må godt være lidt nogle farver i, som er off, fordi det ser godt ud, når det er sat sammen til sidste færdige resultat. Men lige nu der ser det jo helt åndet ud, men nej, hvor har jeg lyst til at sidde med det. Og ved I hvad? Så er det jo, at der var en, der sagde til mig, var det sidste uge eller forrige, det kan jeg jo ikke huske heller. Men altså, det kan jo ikke nytte noget, man lægger bremser for sig selv, så standser man jo den, så lægger man låg på den kreative proces, fordi man låser sig selv fast ind i en kasse. Og ved I hvad? Det er jo fuldstændig. Altså, det kan næsten ikke være mere rigtigt. Og hvor er det fornuftigt? Og nu, hvor fanden skal jeg gøre det? Det skal jeg gøre her. Så det er jo også lidt det, altså hvis jeg har lyst til at hækle for helvede, så skal jeg da bare gøre det. Og jeg har samlet sammen, jeg har min taske her. Det er min gamle hjemmelavede taske. Og den er fyldt med alt det garn, jeg har gang i. Der er faktisk, jeg har faktisk mere nede i en kasse. Jeg har ikke taget det hele frem. Og jeg kan da godt mærke, at nu får jeg endnu mere lyst til at flå det hele ud og bare... Jeg ved også, at noget af det garn, jeg har, som egentlig var øremærket til det tæppe, det har jeg jo pludselig, fordi det har det er jo selvfølgelig, fordi der ligger sådan en, så har jeg jo pludselig taget noget af garnet fra, fordi jeg fik lyst til at lave noget andet. Og det er jo blandt andet det her puderfarvede sjal, jeg er gået i gang med,
og som ligger og venter til det bliver marts, det der Steven West. Lige se bort fra de her. Der er nogle, der er selvfølgelig en lille smule jordfarver, det skal der i, når det er pudderfarven. Og sådan lidt beige der, men, og så er det råhvide, men så har jeg jo alle de her. Og det er jo rester, og det er taget alle mulige steder fra. Og det er nemlig cottonwool og noget alpaka. Og hvad jeg ellers havde liggende. Og så har jeg, er det også garn, jeg har fået. Der er fra Helle. Det jeg fik af Helle fra De Løse Ender. Og så er der nogle andre af jer, der sendte mig noget, der skulle strikke det der orange i efterår, som jeg nu lige pludselig ikke kan huske, hvad var. Men det her, det er kassen. Og det her, det er sjælet. Og jeg nåede jo hertil. Så bare det, jeg gav mig selv den regel, at jeg ikke måtte andet end Det er det med de der farver og sådan noget. Ej, jeg kan næsten ikke holde ud. Jeg har bare sådan lyst til at gå i gang. Jeg bliver vanvittig. Jeg vil bare strikke igen. Altså, i betragtning af, at jeg går hjemme og er pensionist, og ikke har en skid pligter, og ikke har en skid at lave, altså, kunne man jo godt frygtes og fristes til at sige, så vil jeg tillade mig alligevel at sige, at jeg har fandme ikke tid til det pis her. I have things to do. Jeg har ting at lave. Det går bare ikke. Det er jo dybt frustrerende, og det ved jeg, I ved, hvordan det er. Kom den her nu fra? Den kom herfra. Og altså, det der sker nu, hvor jeg sidder og tager tingene frem, fordi jeg jo skal tale om andet end det, jeg er i gang med, fordi jeg ikke er i gang med noget, jeg laver noget, jeg kommer ikke videre. Nu får jeg, altså, man, så får man jo lyst til, nu får, jeg får jo lyst til at slå op til af det her. Lækre, lækre, lækre blå garn. Men igen, det her med det håndfarvede garn, det her, det købte jeg, fordi det var nedsat, og det er en luksus for mig at have sådan noget garn. Det er jo ikke det, jeg har brugt mest at bruge. Og først fordi jeg jo bedst kan lide, altså ren uld, men også fordi jeg jo, altså det ligger lidt uden for mit budget. Så jeg har, ja, det, så er vi jo derhen igen, hvor jeg ikke rigtig nænder at tage det i brug. Fordi tænk nu, hvis jeg så kommer jeg til at mangle, og så får jeg måske lyst til at lave noget andet, hvor jeg synes, det havde været bedre. Og jeg gik jo, jeg havde også det der Find Your Fate, Andrea Mowry, lidt i tankerne, da jeg købte det her. Og så var det faktisk meningen, nu har jeg købt det her. Og så tænkte jeg, så kan jeg have det liggende, og pludselig så dukker der måske to andre muligheder op, hvor jeg skal købe noget andet, så jeg til sidst har fire forskellige slags til det der skide sjæl. Jamen, I kan godt høre, ikke? Og det er en proces, I alle sammen kender. Især når man ikke bare lige kan købe og kaste afsted og sige, nå, nu køber jeg det og det og det og så. Det er også fint nok. Det er kun godt, men de her to, hvis nu jeg fandt ud af, at jeg ville strikke det der sjæl. Fordi april, den er nemlig blå. Og jeg tror nok, der var en blå måned mere. Det kan jeg ikke huske. Men april er i hvert fald blå. Så ville det jo teoretisk set være nødvendigt for mig at købe noget mere, så jeg kunne strikke det der sjæl. Aha. Ja, okay. Nu kigger jeg lige på postbudet, fordi det var godt, han kom. Der var ikke noget til mig i dag. Altså, det kunne man jo godt teoretisk. Altså, jeg kunne godt sige, at det er jo i virkeligheden nødvendigt. Må jeg lige overveje med mig selv. Nå, ja, ej, jeg skal. I øvrigt, så er jeg faldet i kaffegryden igen. Det tror jeg ikke, jeg har fået fortalt. Jeg har haft en 2-3 måneder, hvor jeg kun har drukket te. Jeg kunne simpelthen ikke. Kaffe sagde mig ikke en skid. Og var det da Josefine var her? Kan jeg da ikke huske. Lige pludselig så tænker jeg, jeg skal lige smage lidt. Og nu er røget i kaffegryden igen. Så snakkede jeg med, jeg har noget at kaste op i luften til jer. Jeg talte med i telefon med Vina. Nej, vi facetimer sammen, det er sådan det hedder. Og det gjorde vi i tirsdags. Og så fortalte hun mig en lille historie. Den skal jeg sådan lige vende med jer derude, og så kunne jeg nok bare tænke mig at høre jeres input. Fordi hun har haft givet sig selv noget garn fra Crea Deluxe.
de har, altså vi kender alle sammen med omtaler, måske også rent praktisk, fordi vi har prøvet det, det der bomuldsgarn, som bliver solgt i de her kufferter. Hvad jeg ikke vidste var, det var, fordi det ligger jo helt uden for min økonomiske rækkevidde, så jeg har slet ikke beskæftiget mig med Creative Lux overhovedet, men der, man kan åbenbart også få uldgarn. Og Vinna, hun havde så købt noget uldgarn og skulle strikke et eller andet af det. Hun fortalte så, at hun har haft oplevet, at alle de nøgler, hun har haft brugt, dem er der knuder i. Og så som vi snakkede om, så altså vi ved jo alle sammen, at der, det kan ske, der er knuder i garn. Altså det indimellem så oplever man, at der er noget garn, der er knuder i. Jeg synes personligt, og det synes hun jo så også, at det er forholdsvis sjældent, det sker, heldigvis. Men hun havde så oplevet alt det garn, hun havde haft fat i fra Creative Lux, det var der knuder i. Så hun var simpelthen lige, hun var lige i det humør, hvor hun tænkte, fandme nej mand, til den pris. Og altså, hun viste mig sådan et nøgle. Vi sidder jo ligesom jeg gør her, og så viste hun mig sådan et nøgle fra Creative Lux. Og de er mindre end det her. Altså, jeg var helt rystet, fordi når man ser billederne på når man ser garnet afbildet, så ligner det jo. Så ligner det jo sådan nogle nøgler her. Altså et nøgle, en håndfuld. Men da hun så viser mig, hvordan det ser ud i virkeligheden, så er de jo overdrevet små. Og sjovt nok er der lige en knude på det her garn. Det var sgu da ske. Nej, se her. Nå, og det her det er så fra Rasmille. Nå, men det var lige et styks. Det er den slags ting, der sker på live. Nå. Men jeg var ret overrasket over, hvor små de her nøgler var. Summa summarum, hun havde købt, ved sgu ikke, 3-4 nøgler eller sådan. Der var knyder i det hele. Og hun var så lige præcis der den dag, hvor det var, hun var i det humør, hvor hun tænkte, fandme mand, det der skide dyre garn, det kan simpelthen ikke være rigtigt, der er knyder i det hele. Så hun har sendt dem et brev, hvor hun havde skrevet. Hun har faktisk skrevet en lang smøre. Nu bliver jeg ukoncentreret, fordi, og det er det her, nu skal jeg huske alle detaljerne, jeg skal huske at sige det rigtigt. Hun havde også en bog. Jeg kan ikke huske, om den hun havde fået den i gave, hun selv har købt den. Det er også fuldstændig ligegyldigt, men hun havde en bog, der var fyldt med børnetøjsopskrifter, og alt de opskrifter var strikket i Creative Lux garn. Derfor troede hun, at ophaverne, eller dem, der havde lavet bogen, var Creative Lux søstrene. Så jeg kan forstå, at det er to søstre, der har det. Og der havde hun strikket. Var det irriterende, ikke? Jeg husker så dårligt. I skal lige bære over med mig, jeg skal sige det rigtigt. Hun havde strikket et stykke beklædning fra denne her bog med børnetøj. Og da hun så er færdig med det, så er der fejl i opskriften. Det vil sige, at der er udgivet en bog med en opskrift, som ikke fungerer i virkeligheden. Og så derfor, så, når så garnet var fyldt med knuder og bogen, så hun sagde, at fløj jo i blækhuset og brokkede sig, så kunne de så fortælle, at de havde ikke haft noget at gøre med bogen. Det var, altså dem, der har lavet bogen, dem, der har forfattet den og lavet opskrifterne, det var dem, hun skulle have fat i. Og man kan undre sig over, om de ikke er blevet eftertestet. Det gider slet ikke komme ind i, fordi jeg kender ikke bogen, og jeg kender ikke dem, der har lavet den, og det er ikke det, der er pointen. Pointen er, så får hun svar tilbage fra Creative Lux. Og her kommer vi til det springende punkt. Hvad tænker I? Og er det mig og Vina, som enige er om, at det svar, hun har fået, at det, synes jeg, skulle være lidt for nemt? Fordi de siger til hende, jamen altså, det garn, som det uldgarn, de har, det er det der, der hedder GOTS, GOTS certificeret. Og det er der jo efterhånden rigtig meget garn, der er herhjemme, når man køber det. Blandt andet er der vist også noget med, at BC-garn, deres uldgarn, døde lækkert, også er godt. Det vil sige, at den forklaring, Creative Lux kommer med, at der er knuder i alt deres garn, den skal så også gælde. Altså den må også være gældende for alle de andre producenter, alle de andre forhandlere af godt certificeret garn. Blandt andet BC, og hvem det så ellers måtte være. Deres forklaring er,
at den proces, der ligger i at GOTS klargøre deres garn, betyder, at de kan kun farve i små batches af garn. Og det vil sige, at når de så skal lave nøgler på 100 gram, nu skal jeg prøver virkelig at genfortælle det, fordi Vinna læste op af det brev, hun havde fået. Så nu prøver jeg at genfortælle det, fordi jeg egentlig skulle hun have sendt mig en kopi, så jeg kunne læse op fra det, så det blev fuldstændig korrekt, og det har vi jo lykkeligt glemt siden. Ja, det har vi lykkeligt glemt. Men det vil jo så sige, så hvis du køber et nøgle med 100 gram i, og de kun kan farve deres bunder med garn, ...50 gram af gangen, så eller det vil sige, lad os sige, der er 200 meter i, så altså og der skal være og, så, og de kun kan farve 100 meter af gangen, så er de nødt til at lave en knude, sådan så de kan vinde 200 meter, altså blad. I forstår hvad jeg mener? Og tænk, den synes den forklaring, altså det kan godt være, at de har ret, og den er og det er sådan det er. Jeg altså umiddelbart så synes jeg bare, det lyder fuldstændig langt ude i mine ører. Altså pivdyrt garn, hvor man må gå ud fra, hvor de frelægger sig et hvert ansvar for, at der er knuder i mere end bare et nøgle, histen og pisten i ny og næ, spredt ud over det danske land, så er det mere ren end undtagelsen, der så er knuder i, og det er et spørgsmål om, hvordan garnet bliver produceret. Problemet er, at den måde, de producerer det på, det er jo ikke de eneste, der gør, og vil det så sige, at når man så køber godt certificeret garn fra BC, eller hvem der ellers laver det, er der så også, at det der, at de garner sig også fyldt med knuder. Giver det mening, det jeg siger? Forstår I meningen, betydningen af det? Det er det, jeg stiller spørgsmålstegn med. Jeg synes, det lyder sindssygt søgt, og meget, meget nemt at sige, men det kan vi ikke gøre ved, og de har simpelthen vedtaget, det var det, de har skrevet. De skrev, at de har simpelthen vedtaget, at det var i orden, at der var mindst én knude i hvert nøgle. Det er simpelthen vedtaget, de her dem, der laver godt certificeret garn til Crea Deluxe, de to parter havde sammen blevet enige om, at vi laver en regel, der hedder, der må gerne være knuder i garnet, fordi det er godt. Altså det synes jeg simpelthen bare, jeg synes det er en fuldstændig sindssyg forklaring. Altså det er lidt ligesom at sige, jamen, det er i orden. Ja, jeg kan ikke engang komme med et eksempel, sådan bare lige slynge et eller andet morsomt ud. Vittigt, fordi jeg synes simpelthen, den er, altså, er det os, der kræver for meget? Er Vinna gal på den, når hun klager over knuderne i garnet? Eller er det rimeligt, at man forventer, at man køber garn, hvor det kun sker en sjælden gang i ny og næ, at der dukker en knude op? Fordi det kan jo ske. Eller er alt godt certificeret garn? Fordi det var det, der var hele grunden. Og så gider jeg ikke snakke mere om det. Hvad mener I? Er det i orden? Det kan være, jeg må sige, hvis I kan fortælle mig, at det er i orden, jamen så er det klart, så jeg er nødt til at lade være med at have den holdning, at det er fandme ikke i orden. Og så må jeg rette min, så må jeg blive mere, ikke? Ja, altså det er jo ikke, altså, vi har alle sammen godt af at blive sat på plads, hvis vi mener noget, som ikke er i orden. Nå, ja. Den samtale, den havde vi, og det vil jeg bare gerne høre jer om. Og når det så er sagt, så vil jeg lige springe let og elefant over til noget andet. Fordi apropos det her med, når man køber et produkt, som så ikke er, hvad det giver sig ud for at være. Jeg blev taget i hoved og røv køb. Det kan man jo måske ikke sige. Og det er jo ikke, fordi det er en katastrofe. Jeg hygger mig med at sidde og lave de her notesbøger. Så mange af de ting, så er der nogle klemmer i, og din og den. Og jeg havde faktisk ikke nogen clips i mit lille kontor her. Så jeg, nede i Netto lige pludselig en dag, så havde de jo sådan nogle clips her. Og så tænkte jeg, de har en fin farve. De er rent faktisk kobberfarvet, og den tror jeg nok, vi har haft op at vende på et tidligere tidspunkt, at jeg jo i virkeligheden aldrig har hoppet på den der kobber
kover trend, men altså jeg har købt mig nogle koverfarvede clips, som jeg kan bruge til, når jeg sidder og fitter og tænker sig. Og det er en fin æske, ikke? Ej, hvor er det fantastisk. 10 kroner eller sådan noget kostede den. Den var endda nedsat, men det er så lige meget. Den har været, altså hvis jeg har givet en 10, så har den måske kostet 20 kroner, jeg ved det ikke. Men prøv lige at se her. Jeg opdagede det først i går. Fordi den er jo bare blevet... der var sådan en banderole om, så da jeg kom hjem, så tog jeg banderolen af, bar den ned ind og satte den på mit bord. Så har jeg ikke kigget mere på det, før jeg skulle bruge den. Så åbner jeg låget og ruder lidt rundt og tager en klips op, og pludselig opdager jeg... Kan I se? Der er en indsats i. Der er simpelthen en firkant støbt inde i kassen, usynligt, som gør, at der er slet ikke lige så mange clips i, som man tror. I kan se den der. Det ser ud som om, at kassen er fyldt med clips. Men i virkeligheden, så er den det ikke, fordi der er simpelthen en kæmpe boble indeni, som gør, at simpelthen sådan ind i, som optager plads, så man ikke får den mængde, man tror, man får, når man køber den. Okay, der var rigtig mange clips i den her kasse her. Der kommer ikke til at mangle clips i de næste 5 år eller sådan noget. Altså, jeg tror, der er lige så mange clips her, som jeg har brugt sammenlagt i hele mit liv på hjemmebasis. Men et eller andet sted, så er det jo bare det her igen, når man køber et produkt. Kraftedeme, mand. Jeg synes simpelthen, det er enormt trangt. Hvad fanden er det for noget? Men altså, de der pæne, ikke? Det er noget for fuldstændig nytteløs forbrugerinformation, men alligevel. Fandme. Og det var det, jeg ville. Så ville jeg nemlig springe let og elefant over, fordi i den her forløbende uge, fra sidste fredag til den her fredag her, der har jeg 1, 2, 3... 4. Der har jeg set 3,5 ny podcast. Og når jeg siger en halv, så er det fordi, jeg har set en, som jeg rent faktisk godt vidste var der, men som jeg ikke har, jeg har egentlig ikke rigtig lige haft brugt tid, fordi i første omgang har jeg bare haft hæftet mig ved, at de ting, der bliver lagt ind, er meget, meget korte episoder, og så har jeg tænkt, det har været noget med noget bagværk, det har ikke lige sådan. Men jeg har summa summarum faktisk 4 nye podcasts, som jeg lige vil lynhurtigt nævne. Og det er podcaster, som vi kan tilføje til den her hastigt voksende lavine, der pludselig er skyllet ind over os i løbet af det sidste, jamen lad os bare sige halve, tre kvart år, af nye podcaster. Og jeg synes, det er fedt. Altså, jeg synes, det er fedt på den måde, fordi det gør vores gruppe bred, sådan så der er noget for enhver smag. Og det skal der være. Og jeg kan sige så meget, at den ene af dem, jeg har her, er ikke en, jeg selv har tænkt mig at se igen. Og det er der ikke, fordi der er noget i vejen med dem, men det er fordi det, de taler om, egentlig i virkeligheden ikke lige har noget med mig at gøre. Det er babytøj. Og det er børnetøj. Og altså, ja, søde piger, dygtige strikkere, relevant for alle mødre med børnetøj. Men jeg gider sgu ikke. Det er ikke lige, så ser jeg lige noget andet. Men det er ikke det samme som, at de ikke er hyggelige og søde. Så selvfølgelig skal de da nævnes og ønskes velkommen. Og jeg skal lave det, jeg laver lige en omtale, sådan så at I også kan blive opmærksom på det derude. Og de her to, de hedder Ane og Sines strik og drik. Jeg lægger et link ind hernede. Og det er de er fra Aarhuskanten, og de sidder i den første episode, der sidder de i en eller anden total skide lækker. Ja, i virkeligheden vil man jo normalt betegne det som en gammel dødssyg sofa fra starten af det 19. og 20. århundrede, det vil sige 1900 eller andet. Det er sådan noget Funkis, nej det er det ikke, det hedder, hvad pokker var det nu, man kaldte det. Det er en af de der sofaer, som man normalt ville gå langt udenom, men den er skide praktisk.
Det er sådan en gammel, tungt monstrum, men hvor der er sådan en bred, et bredt stykke, i stedet for armlæn, så er det sådan et bredt stykke træ, hvor der er plads til alle ens strikkekurve på. Hvad fanden er nu de så? Hvad er nu den der periode hedder? Det er 1900-1920. Særligt 1900-1910, hvor man så rigtig mange af de der meget, meget tunge møbler med frynser for neden og alt det der. Men det er en af de her, der er meget kantet. Nå, men det er altså fuldstændig ligegyldigt. De her to piger sidder i den der skide smart sofa, og den er betrukket med rigtig pænt stof. Så jeg sad jo og tænkte, øvelsen sofa vil jeg have. Og de gør det godt. De sidder og slutter og snakker og siger skål. Og det vil sige, at de er jo så nummer to på banen med noget, hvor det også er noget med drinks. Fordi Kvistgaard Sonne, hun har jo sin hæklepodcast, som hedder nu, hvor hun også lige laver en drinks og siger skål og sådan noget. Så vi breder, altså det er jo et, altså der er lidt for enhver smag, og vi breder os ud over kanten, var lige ved at sige. Der er lidt sådan så, men de taler børnetøj meget. Og det gider jeg jo ikke. Så dem sender mig, jeg fortæller om dem og sender dem ud til alle jer, hvor det er relevant med børnetøj. Og blev jeg gjort opmærksom på en ny podcast fra en, der hedder Rolund, eller podcasten hedder Rolund. Nu skal jeg lige se. Fordi hun har også lige, jeg har lige set hende på Instagram. Jeg finder hende lige fra Dude. Rok. Hun hedder Christina Rolund Thomsen, og hendes podcast hedder Rolund. Hun kom også med første episode sidste uge. Og jeg tror faktisk også, nu jeg tænker efter. Hun er sgu også jyde. Altså, jeg ved ikke, hvad fanden det er for noget, men det, jeg har sagt det før, og siger det igen. Altså, de fleste, 80% af de strikker, som jeg følger, eller som jeg føler mig knyttet til, og har kontakt med, og som jeg enormt gerne vil hilse på i virkeligheden, bor fandme alle sammen over i Jylland. Jeg vil ikke bo på Lolland, jeg vil flytte til Jylland, så jeg kan hilse på jer. Jeg tror faktisk også, at Rolund, Christina, at hun er jøde. Slå mig nu ikke ihjel, hvis jeg tager fejl. Men hun kender Rebecca, Bebe Krea, som jo også bor i Jylland. Jamen altså, det er jo så pisse sammenspist. Hvad fanden? Altså, vi andre, jeg kan, altså, hvordan skal man overhovedet kunne... Det er jo jydediktatur, det her. Rolund, Ane og Signe. Og så for, at det ikke skal være lol. Fandme. Ny strikpost. Strikkepodcast nummer 3. Fra Randerskanten. Altså, I kan godt se det, ikke? Altså, hvad skal man gøre? Og så er der oven i købet. Halvdelen af dem, der podcaster, hedder Dorte. Jamen, altså, jeg ved ikke, hvad... Altså... Nå, men den tredje strikkepodcast, det er så fra nogen, som jeg kender i forvejen. Det er Ellen Katrine, Dream Knit Bags mor. Og Jeanette Fruergaard, som hidtil har gjort så meget i sådan noget med billeder på Instagram omkring sin have. De to har slået sig sammen og lavet en strikkepodcast, og den hedder En strikkepause. En underscore strikkepause. Og der må jeg jo så til gengæld sige, at vi er jo alle sammen, altså for at understrege det, vi har alle sammen kompetencer inden for hvert vores felt, og vi er gode til hver vores ting. Så det, at jeg roser nogen, er ikke det samme som at kritisere andre, men jeg må bare sige, altså Ellen og Jeanette, det de har gang i her, det er deres første episode. Lur mig om, altså jeg vil undre mig meget, hvis ikke de lige pludselig stryger med 100 km fart forbi os alle sammen, og kommer til at blive nogle af dem, som vi andre ser op til, fordi det gør de bare godt. Hold da kæft. Jeg sad bare og tænkte, jeg vil også have en, jeg kan sidde og podcaste med, som jeg kan, så hvor vi kan sidde og snakke sammen. Jeg føler mig ensom her, helt alene. Og det er da bare, fordi de to, altså de kørte det første podcast, de kørte lidt over en time. Øjeblik.
De kørte lidt over en time. Nu skal jeg lige se abonnementet. Ja, de kørte lige omkring en time. Og altså, for det første er det skide hyggeligt, de omgivelser, de sidder i. Og der ligger en kat på deres bord. Jeg vil også have en kat, der ikke bare smadrer ting. Jeg vil have en kat, der ligger på bordet her. Det er totalt stemningsfyldt. Super lys. Super god pingpong mellem dem. Men en ting, som jeg selv synes, der er enormt vigtigt, det er, at de rent faktisk begge to er skide gode til at kigge ind i kameraet. Det vil sige, der er øjenkontakt med dem. Og det sætter jeg en stor pris på. Jeg ved godt, det kan være svært, men jeg kan bare godt lide, at de podcast, jeg ser på, det er noget, jeg ser personligt, synes er fedt, det er, at når podcasterne kigger, så når I kigger på mig, når jeg kigger på jer, og det gør de, det er de gode til. Så dem kan jeg godt anbefale, alle tre. Men lur mig, om den her strikkepause ikke går hen og bliver, altså, det giver os alle sammen baghjul, fordi jeg synes, de gør det godt, og det er selvfølgelig noget død lækker strik, de har, og Bravende debut. Sidste podcast. Den er sådan lidt anderledes, og derfor kan jeg godt lide den. Det er Marianne, som ligesom mig, altså vi har nærmest altså i samtidig, eller ligesom mange år, vi har fulgt os alle som bloggere i årevis. Og hun har også en Instagram-konto, og det er hende, der kalder sig Marius Hygge. Hun syr rigtig meget, og hun hækler rigtig meget. Hun har i lang tid, altså jeg vil tro, hendes første, nu skal jeg lige gå ind og se, hendes første lille video, den blev smidt op, altså bla bla bla, nu skal jeg lige se. Jamen hun har, det kan jeg se, hun har haft gjort sig, hun er hjemme med stress, syg, eller hun har ikke noget arbejde og stress, og en lang historie, men hun har haft lagt noget line dance, fordi hun gik til line dance for en del år tilbage, så hun har faktisk haft sin egen YouTube-konto i 8 år, men de ting, hun har haft lagt klip ind, som er meget korte, og jeg har faktisk ikke tænkt over, at hun har haft en podcast, før jeg selv begyndte at, altså før alt det her strikkehejs, det ramte mig her sidste sommer. Men Marianne, hun lægger klip ind af alt muligt. Det er ikke en strikkepodcast, jeg taler om her. Det er måske i virkeligheden allermest en podcast om hendes liv, som indeholder meget hækling, og som, hvor hun altså bager kager, så jeg sidder, jeg græder jo nærmest, når jeg orker næsten ikke, fordi det er. Hun bor nemlig meget langt væk fra mig, for så havde jeg jo været over og hilse på hende mange gange for at få kage. Altså, sådan er det. Men hun har også lagt nogle klip ind, hvor hun fortæller om, hvad fanden det er, der er sket med hende. Og så har hun jo, nu sidder jeg lige for at tage hive nogle eksempler frem, så har hun sidste år, der fik de hund, altså den der hund, de har fået. Så jeg er jo kattedame, og ikke sådan særlig hundefokuseret, eller hundeorienteret, eller, altså, hunde tænder mig sgu ikke op, lige vil sige, tænder mig måske nærmest lidt af. Jeg ved det ikke. Jeg er ikke hundedame. Hunde er da i orden, men jeg synes jo, de er enormt, de spænder rundt. Jeg synes, hunde fylder meget, og det er ikke lige det, jeg kan rumme med min psyke, men deres hund, Peanut, den er simpelthen så åndssvagt. Og den er simpelthen så sjov. Og den ser simpelthen så morsom, bøvet, åndssvagt, totalt nuttet ud. At den kan man jo kun, altså den kan man jo kun følge. Og jeg har sagt til hende, hun burde lave en podcast og et Instagram-konto, som kun handler om Peanut. Fordi den har kørt, altså det, vi snakker Herman forklædt som hund. Og måske endda Herman gang 100 forklædt som hund. Den er fandme sjov. Og den er jeg også med i de der klip, hun lægger ind, selvfølgelig, fordi den kom til sidste år. Jeg ved ikke, om en hund stadigvæk kan kaldes, altså den er vel teenager nu, når den er, den har lige haft et års fødselsdag den her uge her. Og altså, den er jo ikke helt valgt mere, men på en eller anden måde, så
Men hun lægger klip ind, og jeg håber, jeg sagde til hende her for den dag, jeg håber, hun laver nogle små videoer, som bliver længere og længere, fordi det er korte klip. Og det, som jeg egentlig forsøger at komme frem til, det er, at hun er en af mine favoritter. Fordi der er et eller andet ro over hende. Altså det interessante er, at Marianne er, måtte simpelthen, nu kan jeg ikke huske, om hun selv sagde op, eller om hun blev fyret, men hun stoppede med at arbejde på grund af stress, og hun har selv fortalt rigtig meget om, at hun kalder det grødehjerte. Altså, den er helt gal. Altså, hun er virkelig, virkelig påvirket af stresssygdom. Og det er noget, mange af jer, og som jeg også selv, jo sagtens kan relatere til det der med, at man ikke kan huske, og øvle bøvler, og ordene kommer ud i forkert rækkefølge og sådan noget. Og Marianne er meget hårdt ramt. Og stress, det forbinder vi jo noget med sådan her. Altså, at man brænder sammen. Så derfor så er det enormt fascinerende, det er jo ikke det rigtige udtryk, men jeg synes, det er... hun er simpelthen så rolig. Altså, både uanset om hun står og rører i en eller anden karamel, eller... hvad fanden var det, jeg lige så her? Altså, jo, der laver hun er ved at lave en fødselsdagskage, hvor der er så mange forskellige elementer i, hvor jeg tænker, hvordan fanden kan du det? Det vil jeg slet ikke kunne, men det er jo det, der er hendes. Det er det, hun kan. Og, eller om hun sidder i sofaen med en hund, der simpelthen har slugt en hoppebold, og prøver at vise et eller andet fra en strikketing. Altså noget garn. Altså den hund, den er jo kraftet med hele vejen ned i tasken nærmest. Men I skal lige gå ind og sige hej til Marianne. Jeg synes, hun er simpelthen... jeg kan bare godt lide, der er den der ro, sidder i sofaen og snakker helt stille og roligt, og har en altså... Måske også, fordi jeg har kendt hende så meget. Men mange af jer, I ved, hvem hun er, fordi hun jo syr tasker og ting og sager og sådan noget, som hun så sælger lidt af ind imellem og lidt ved siden af. Og hun er på Instagram, og hun har haft sin blog. Og så det var altså faktisk fire. Og det, jeg egentlig bare vil konkludere ved det er, at vi jo lynhurtigt, i hvert fald inden for de sidste, lad os bare sige 7-8 måneder, der er der sket et skred. Så mange af os eks-bloggere, flere og flere af os, kaster os ud i at podcaste, og det vil sige, at det er jo vi er faktisk gået fra at have et kæmpe forum af strikkere, der skrev og klaskede billeder op på nettet på hver vores blog, for at kommunikere og dele, til nu at sidde her og være live og småsvede i vores hjemmestrik. Så det her, det er den nye blog, altså det er den nye måde at blogge på, det er et nyt medie. Og det, der er så fedt ved det her frem for at blogge, det er jo, at det kan rent faktisk godt, altså, nu kan vi høre hinandens stemmer. Vi kan se, hvem vi er som mennesker, vi kan se, hvordan vi agerer, og nogle af os, det er ikke alle, men nogle af os, deler også ud af os selv som mennesker. Det vil sige, at man kan enten vælge at se de strikker, som kun er rent faglige, og kun fokuserer på selve emnet, og hvor der ikke er ret meget personligt udenomsfims-fidus snak, hvor man ikke rigtig giver så meget af sig selv måske, men hvor det er, altså det er fagsnak, det er nørderi, og det er der skal være plads til os alle sammen, som sagt, og så er der så nogen som mig, som bruger et kvarter på at fortælle, at der er kommet 4 nye podcast. Altså, jeg har slugt en ordbog, sådan er det. Jeg kan fandme ikke finde ud af at gøre noget på en kort måde. Og det er der jo nogle af jer, der ikke kan holde ud. Det er faktisk, det skulle jeg så lige sige, det er faktisk lidt sjovt, fordi Bebe Krea havde jo live i søndags. Og der blev der kastet det der spørgsmål op. Hvad for en slags podcast kan... Hvad synes I... hvad for en podcast... hvad kan I godt lide? Og det betyder jo, at der er lige så mange vi var med til den her live aften. Lige så mange meninger er der jo. Og nogen var igen ude inde på, at altså, de ser det, de gider ikke andet. Altså, de vil se strik, og de vil se garn, og de gider ikke alt det andet pjat. Og det er jo fair nok. Dem er der podcaster til, og nu snakker jeg simpelthen meget. Fik I fat i det budskab? Gud, hvor ærgerligt. Prøv at høre, jeg lider simpelthen af strikketraume. Jeg lukker alt muligt lort ud, fordi nu har jeg ikke noget sådan, altså, ej, hvor er det forfærdeligt. Jeg vil have min strikkepinde imellem hænderne. Det sidste, eller i virkeligheden var det jo ikke det sidste, for jeg har faktisk meget mere på programmet, men egentlig, ej, det kan vi godt nu.
Vi kan godt nå det. Og vi kan nå det, hvis jeg siger, jeg er på lakridskuglerne. Fordi... Det er jo egentlig frokosttid. Men jeg spiser først frokost, når jeg er færdig her. Jeg har jo taget nogle andre ting frem, jeg ville tale om. Nu når vi ikke det. Jeg er helt udmattet. At sige en hel masse, uden at sige en skid. Godt, jeg ikke er foredragsholder. Jeg vil jo aldrig nå til sagens kerne. Hvis folk de kom til et foredrag, hvor jeg skulle fortælle om... hvad fanden ved jeg? De ville få... Altså, det ville jo... Ej, det ville ikke kunne. Så kan jeg lidt igen. Fordi jeg havde... Jeg snakkede jo med Mina. Og så snakkede vi også om strikkepinde, og hvad bruger du, og hvad bruger jeg, og sådan noget. Og Mina, hun er jo bygget på en måde... Altså... Jeg kan huske, da jeg lærte hende at kende, hvor jeg blev sgu helt blæst bagover, fordi... Altså, hun hører til den kategori af mennesker, hvor altså, hvis de interesserer sig for et eller andet, så går de all in. Og jeg ved, min datter for eksempel, hun kan relatere til det der. Altså, jeg synes jo også, at jeg går all in, men så gør jeg det heller ikke mere. Altså, Vina, hun er sådan en, altså, hvis hun... hun har haft strikket siden hun var barn, og så har der været en lang pause, og så mødte hun mig. Og jeg strikkede, og så gik der ikke lang tid, så... fik hun pludselig ild på tanden. Så fik hun pludselig blod på tanden. Hun fik lyst til at strikke igen, og jeg synes jo bare, fedt. Så hun startede jo reelt fra scratch. Skulle have fat i et eller andet. Hun skulle strække noget garn og nogle strikpinde. Og inden jeg nåede at blive for øjne, altså i løbet af... Ja, nu siger jeg jo 5 minutter, men altså sådan var det jo ikke. Men altså nogle få måneder, mand, så var fandme købt sig et garnlager, der de væltede rundt i hele hendes lille lejlighed. Det flød med garn alle vejen. Og, altså... Og så kommer vi til at snakke om Tiao Gu, som jeg jo slaver til. Addie og Tiao Gu. Og hun har så også prøvet det her Tiao Gu. Men hun nøjes jo ikke med at købe en pind og en wire, eller måske et sæt. Der er jo, altså man kan købe de her, hvor det så enten er mini, eller maxi, eller large, eller small, hvor det er... Nej, hun køber det hele! Altså, så hun havde jo kraft. Edme, altså investeret i dobbelt op på det hele, og ja. Men det viser sig, at hun brød sig ikke, altså hun kunne ikke rigtig lige, det var ikke lige hende, så hun har solgt det hele igen, og jeg sad bare, nej, hvor er det ærgerligt, mand. Fordi der er nogle ting, jeg gerne vil supplere op med, blandt andet kunne jeg helt vildt godt tænke mig at prøve det, der hedder, ja, den havde jeg så ikke lige fået fra, men jeg har øremærket den. Øremærken. Der. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig det, der hedder, at prøve det, der hedder mini. Fordi det er pinden. Der hedder halvanden. 1,75, 2, 2,25 og 2,5. Det vil sige, det er jo reelt pinde, der er super gode til at strikke sokker med. Og jeg har allerede fundet nogle andre sokke, rundpinde, som jeg er vild med, som altså, er udmærket til sokker. Men eftersom det, man, altså, vi er jo nørder alle sammen, og kan godt lide at prøve nye ting, og så kunne jeg da vildt godt, altså jeg synes jo 650 kroner, for, altså det er for åndssvagt. Men sådan set, det havde hun jo haft, ikke? Og det har hun ikke mere. Og det, der ærger mig, grunden til, det ærger mig, det er, fordi jeg rent faktisk har sådan et par her, som jeg kan ikke engang huske, hvornår. Dem har jeg købt på et eller andet tidspunkt, fordi at jeg ville prøve dem. Og nu er det jo, jeg ikke kan se en bønne.
Og de hedder... For helvede, mand. De hedder 2,5. Men de hedder i hvert fald mini på den måde. Jeg troede, de passede til de wire, jeg havde herhjemme. Hvoraf jeg også har rigtig mange. Fordi jeg har et kæmpe forbrug. Det gør de ikke. Nej, nej. Altså, der er nogle wire, som er, det vil sige faktisk en tredje størrelse. Der er small og large, og så er der mini. Og jeg har ikke nogen mini wire. Og så havde jeg, men det går da langt af, så snakker vi om det her. Og jeg kan altså bare sige, at jeg, altså det er min favorit. Jeg har brugt det lige siden, fordi jeg købte det første gang, eller købte det og prøvede dem første gang, har jeg dybest set ikke brugt andet. Og netop fordi jeg ikke har brugt andet, så har jeg jo konstant suppleret op. Fordi det ligger i alt mit striktøj. For jeg indrømmer en, altså jeg, fidusen med en, det de kalder på engelsk interchangeable, det vil sige løse pinde og løse wire, det er jo, at hvis man skal bruge pindene i noget andet strik, end det man lige er i gang med, så skruer man pindene af og sætter stopper på, og så kan pindene bruges. Men nej, sådan arbejder vi jo ikke her i huset. Her arbejder vi med, at det er nogle skide gode pinde, ergo så køber man jo pinde, så man kan bruge dem, uden at tage dem ud af sit striktøj. Men så har jeg kan, og så har jeg gang i noget, og så pludselig mangler jeg en wire i en bestemt længde, eller et bestemt, altså der er jo både dem her, de siger jo egentlig, at dem her, der er gennemsigtige, det er til de der pinde, der hedder bamboo, eller det er de der bambuspinde. Men jeg er fuldstændig, jeg synes helt klart, altså dem jeg arbejder allerbedst med, fordi de er super gode til Magic Loop. Og det vil sige, så det er dem, jeg hele tiden ender med at sidde med. Så derfor så er jeg nødt til at have rigtig mange af dem, fordi så behøver jeg ikke at tage dem ud og bruge dem. Altså, jeg kan ikke, prøv at høre, jeg kan ikke komme med nogen undskyldning. Det er bare, altså det er både dovenskab, og det er grådighed, og det er praktik, der gør, at jo mere, jo bedre. Så hver gang, og det har typisk været noget med, at hver gang jeg har haft snollet, altså der er jo det der med portofri over et eller andet bestemt beløb, og det kører de jo for eksempel meget hos Garnudsalg. Og det vil sige, hvis jeg har haft været på udsalg i Garnudsalg, så meget ofte sker der jo det, men altså, jeg mangler lige blablab x antal kroner for at nå op over portofri. Så kan jeg altid lige købe en wire, fordi dem kan man jo ikke have for mange af. Så ender det jo med, at så bliver jeg op. Så det er sådan set også derfor, jeg har så mange. Jeg har nogle røde. Dem er jeg bare ikke særlig vild med. Fordi jeg synes personligt, det er enormt irriterende, at de ikke... Altså, de er bare sådan her. De er sådan her. De er stive. De er uden det, der hedder memory. Men det er de der, det er... Det er de gennemsigtige jo også. Og så kan man sige, at den her, den er lang nok. Den ville godt kunne køre Magic Loop. Det her, det er også den nyeste, jeg har købt. Og det ved jeg, fordi den har en lidt anden rød farve end denne her. Og denne her, den er gennemsigtig. Det er den her ikke. Den her er... Altså, jeg ved ikke, hvorfor om det er simpelthen, fordi de har lavet en ny forbedret kvalitet af dem her eller ej. Men de gamle, de allerførste... De er så tilpas stive, at jeg synes ikke, de var nemmere at have med at gøre i Magic Loop. Ergo, så har det været de gennemsigtige. Og ved I hvad? Altså, jeg kan spille med violinerne, og jeg kan synge for de varme lande, eller hvad fanden det hedder. Sommer så varm. Så har jeg, altså, jeg har ikke reelt nogen rigtig god praktisk undskyldning for, hvorfor jeg har så mange wire. Det har jeg bare. Fordi en lille bitte wire kan man jo altid købe med ekstra, som man har. Og så kan jeg så sige som undskyldning, en lille bitte smule, jeg har minimum 2 wire, som Herman har 1 gnavet. Og om ikke midt over, så har han i hvert fald sat tandaftryk i, som betyder, at når maskerne kører, så kan man jo så kan man mærke det. Og jeg har faktisk prøvet at sidde med sådan meget, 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 meget fint, sådan en meget, meget fint
neglepolere ting, som er jo sandpapir nummer 0 eller et eller andet. Bare lige for at se, om jeg kunne slibe nogle af de der tander og trykke væk. Altså, det kan man jo ikke. Når det så er sagt, de tykkeste, jeg har, det er 8. Jeg har ikke ville supplere op. Jeg har købt det sæt, der hedder Small. Det var det, jeg købte fra starten af. Og så har jeg selv suppleret op med ekstra. Jeg har 2 eller 3 sæt af nummer 4 og 4,5. Og ellers så har jeg 2 af dem alle sammen, tror jeg. Og så har jeg op til pind nummer 8. Nummer 9 og nummer 10 har jeg ikke givet at købe, fordi de er simpelthen tykke. De er så tykke, det strikker jeg bare aldrig. Og hvis jeg pludselig en dag skulle få brug for det, så må jeg købe det på det tidspunkt. Indtil videre har jeg ikke savnet det. Udover dem, så er jeg jo vanvittigt glad for Addi. Det er også dem, jeg altid går tilbage til. Hvis jeg har haft, hvis det skulle ske, at jeg har haft været i gang med et stykke strik, hvor alle mine de er optaget, hvor pindene bliver brugt til noget andet. Altså det kan jo ske, når man er multi. Når man er projekthopper, når man har multiprojekter, ligesom jeg har, så er det Addi, jeg ryger tilbage til. Og nu har jeg jo fundet nyt, nu er der nyt Addi kommet ind i mit liv, som er, altså det er sgu noget lort, fordi nu får jeg jo også lyst til at stille og roligt og langsomt sørge for, at jeg har minimum 1 sæt at være. Og jeg har ikke på nogen måde brug for det. Jeg kan sagtens klare mig uden. Jeg kan bare næsten ikke holde ud, jeg ikke har dem. Hvis nu jeg skulle få lyst til at bruge dem. For mig er det nyt. Det er ikke sikkert, det er nyt for jer. Men, og det var nyt indtil... Det, altså de her to, jeg vil snakke om, de var faktisk nye indtil jeg startede med at kaste mig over mit første sokkerprojekt, som I jo godt ved alle sammen var... Nu skal jeg lige se, hvornår var det. Var det oktober eller november? Dude. Der har jeg fandme ikke engang sat dato på. Ej, nej, det er typisk. Altså, det er det der, når jeg kører Ravelry. Jeg er ikke skide god til, men jeg kan se de første af dem der. Det var i oktober. Det vil sige, da jeg var færdig med at strikke alle de der Lumisocks, så ville jeg jo gerne til at strikke rigtige sokker. Jeg laver lige en kort referat. Og så havde jeg jo faktisk ikke nogen strømpepinde i rundpinde. Jeg havde kun de her rigtige sæt med strømpepinde, som jeg ikke brugte mig om at strikke med. Nå, første gang jeg så lige havde lidt ekstra penge på mit madbudget, købte jeg et par, der hed Novel. Og jeg gjorde det rent faktisk af en fejl. Jeg troede, jeg købte almindelige Addi. Jeg har bare klikket på en forkert knap. Køb dem hos Holst. Nummer 2,5. Og lige nu, der ligger de jo så et par sokker over på hylden. Men det er jo dem. Gud, synes jeg havde sådan frem. Det er jo dem. Lad nu være. Ja, hold nu. Sådan her. Novel, det er jo dem her, der har de der riller på, som skulle gøre det, at man strikket ergonomisk rigtigt, og ikke blev så træt i hænderne og i skuldrene og gør ved. Det første par, jeg købte, det ved jeg, jeg har talt om, fordi de er jo rent faktisk trekantede, eller det vil sige, den ene er trekantet, den anden er firkantet, og der gik faktisk et stykke tid før, at det gik op for mig. Hvad fanden det var, der var i vejen? Jeg kunne mærke, der var noget, der var forskelligt, men jeg tænkte ikke over det, sådan, før jeg lige pludselig, gud, den ene, den er der en fejl på. Nå. Men, efter jeg prøvede den, så tænkte jeg, jeg skal prøve en, der i normal, altså, det her, det er jo en, det er en pind nummer 4. Nu ruder jeg rundt i det, jeg kan fandme, jamen, nu begynder jeg også at blive træt, kort og lang er, så skulle jeg jo lige prøve noget mere. Og da jeg så var inde på siden, så jeg, at der var noget, der hed Premium Lace Needles med ekstra skarp tip. Der købte jeg så en, der hed 2,5.
ved I hvad? Jeg ved ikke, om det så igen er et... om det så igen er en fejl eller et sær kendetegn ved... Hvor fanden er den nu af? Ja, nu brænder det helt ud. Nu er jeg træt. Nu kan jeg ikke finde noget. Men det føles for mig som om, at de der premium... For det første så er de almindelige Addi, det er jo dem her, og hvis, det ved vi jo alle sammen. Hvis de har ligget i bare en måned, uden man bruger dem eller to, så får de den der messing metal lugt. Så ens fingre de stinker af metal. De skal lige bruges, eller man kan gå ud og vaske dem under vandhanen til at starte med, og hvad ved jeg. De har den der underlige metal, men det er jo det er fint nok. Dem her, de er jo sølvfarvede. Altså, det er ikke det der messing. De lavede noget andet, men de vejer ingenting. Men premium, den jeg har fået i hvert fald, nu skal jeg jo virkelig, jeg taler kun som jeg har forstand til at være min egen erfaring, den er mat. Så de her, det er jo sådan nogle blanke, lækre lynstrikker, men den her premium, som jeg ikke, sådan ligger det op, den er mat. Og jeg synes, den er sindssygt lækker at sidde med. Jeg er helt færdig over den. Og derfor så er jeg overbevist om, at mit liv bliver aldrig nogensinde det samme igen, hvis ikke jeg får nogle flere af dem. Det vil sige, jeg kan pludselig ikke finde ud af at skulle strikke... jeg er simpelthen bare... jeg skal lige finde den der matte. Den ligger her. Den er måske ikke mæt. Jeg ved det ikke. Nej, jeg kan kun sige, det er død lækkert at strikke med. For fanden da. Det er død lækkert at strikke med. Og vi sværger alle sammen. Nej, den er sgu da ikke mæt. Hvorfor synes jeg, den er mæt? Har jeg været træt? Jo, den er anderledes. Den ser jo både skinnende og glat og blank ud. Men på en eller anden måde er den anderledes. Den føles som om den er lidt mere. Jeg kan ikke forklare det. Nu må jeg stoppe, fordi nu er der kaos på bordet, og jeg sprøjter ord ud uden at sige noget som helst af betydning. Jeg vil bare gerne fortælle jer, at jeg svæver til Choco og svæver til Addi. Og som krøl på den her hale, så har alle mine Addi altid boet i den her. Og der var det jo, jeg så Helle fra De Løse Ender. Hun fortalte jo også, at hun jo også begynder at have visse pladsproblemer i den her. Og jeg har så... Vi ved alle sammen, lige pludselig så når vi jo hertil. Og jeg er så begyndt at have mine andre, de ligger så herinde. Hun fandt sig på den der med, hun har købt sig en æske, hvor de så kan ligge, og det er skidesmart. Jeg skrev til hende, det må jeg prøve. Det er dødsmart. Kig ind til De Løse Ender og se det selv, og I har sikkert set det alle sammen. Men jeg vil bare lige tilføje, at... Der rent faktisk. Fordi denne her, der var en, der spurgte mig på et tidspunkt, gud, hvor har den fra? Det er det, der hedder Namaste eller Namast. Og det her firma, der lavede de her strikketasker, det var både dem her, de lavede alle mulige forskellige strikketing. Strikketasker, garntasker, pinetasker og sådan noget. Det firma gik konkurs, de laver det ikke mere. Men nu er der nogle nordmænd, det opdagede jeg sidste år, et norsk firma, som har det kan være, der er en eller anden fancy historie bag det. Den historie kender jeg ikke. Jeg kan bare konstatere, at nu har jeg set, at der er nogle nordmænd, et firma, der er begyndt at producere de der tasker der. De kalder dem bare No Name i stedet for. Og nu skal I se her. Jeg har nemlig i mine mapper gemt et billede, så I kan se det alle sammen. Se her. No Name Company. Underscore. Se.
de har et helt andet, altså de bruger andre farver end, end dem, som Namaste, eller hvad fanden de hedder, brugte. Men der er rent, det er faktisk muligt at købe de der tasker igen. Der er nogen, der er begyndt at producere dem. Ja, nu skal vi se her. Jeg går ind på deres side, så I kan se. Der. No Name Company. Punktum. No. Og indtil videre, jeg har ikke kigget så meget, ja, det kan jeg sgu egentlig ikke se. Så ser det ud, som om det kun er de der tasker, med, som jeg viser her, som de har. Men om de har tænkt sig at lave udvide sortimentet på et tidspunkt, det skal jeg jo ikke kunne sige. Faktum er, at nu kan man igen købe dem der, hvis man gerne vil have sådan en. Og jeg har været enormt glad for min nu. Jeg har haft den i, om ikke alle de år. Det har jeg ikke. Den er, lad os bare sige, den er fra 9-10 stykker eller sådan noget. Ikke? Jeg fik den da allerede, da jeg var sammen med Jørgen. Den, altså 12 år måske har jeg haft den. 10 år. 8, 9 år. Og den tjener sit formål. Jeg har været helt vildt glad for den. Og den har også kunne rumme meget, men den begynder at knive nu. Og var det ikke også Charlotte K., der snakkede om den der på et tidspunkt? Det ved jeg ikke. Mit bord er kaos. Min hjerne begynder også at være sådan forholdsvis Marius, Marianne, hygge, grødhjerne-agtig, så jeg tror, det vil være tid til at stoppe. Og jeg har faktisk ikke nået alt det, jeg gerne ville vise jer, fordi jeg ville også gerne vise jer mine gamle projektbøger, og den tager vi i næste uge. Har vi en stue. Så lad os bare sige, at det her, det var i sandhed et afsnit fra Strik og Sludder. Og det var anden uge i træk. Og hvis ikke jeg har kunnet strikke hele næste uge også, så får vi garanteret et tredje afsnit i næste uge med mere sludder. Jeg håber det faktisk. Jeg har flyttet min strikkeplads. Jeg har jo siddet over i sofaen. Siden jeg fik min sofa sidste år til min fødselsdag, har det været min base, min strikkebase. Inden jeg fik dem, der havde jeg lavet strikkebase her i min ene afdeling af stuen. I min gamle lænestue. Og jeg har i går taget mig sammen til at flytte fra sofaen tilbage i mit strikkehjørne i min stol. Fordi jeg håber, det så kan hjælpe på min skulder, at jeg flytter mig fra kolde vinduer og den samme strikkeposition. I kender det jo godt, vi sidder alle sammen på den samme måde og strikker altid. Og jeg fik også i går en hel masse gode råd, blandt andet det her med at have noget støtte under armen. Men for mig er det afgørende, at jeg ikke lægger armene op på noget, når jeg strikker, fordi så løfter jeg jo sådan her. Altså for mig er det enormt vigtigt at holde skuldrene helt nede. Fordi det er det, jeg skal simpelthen holde min der skal ikke, jeg skal have mine skuldre dernede, hvor de normalt bor. Det kan ikke nytte noget, at de skal op og ligge eller noget. Og i forvejen, så strikker jeg altid med armene her. Så jeg strikker, og jeg holder mit strikketøj. Den stol, jeg har her, det er jo en gammel stol, så den, jeg kan ikke. Men jeg holder altid mit strikketøj i den position helt hernede. Og jeg har næsten altid noget, som det, altså så, hvis det er et tungt stykke strik, så sidder jeg jo ikke og flagrer med det, sådan, så jeg bærer det. Det ligger på noget eller skyder på mig. Så mit problem er simpelthen, at jeg tror, jeg skal sidde et andet sted. For jeg tror, altså jeg ved jo, det er tagpladerne, men jeg tror simpelthen også, det handler om, at jeg har fået kugle i, altså samtidig. Så nu er jeg rykket over i min gamle krog. Og hvis jeg fortsætter her, så ender det bare med, at jeg gentager mig selv, og det gider jeg ikke bruge. Det spilder min tid, det spilder jeres. Det er snart weekend, og det bliver lige værd, lige så dårligt, som det har været de sidste to weekender. Det pisser ned, og Jylland er ved at blive oversvømmet, og når vi vågner op i morgen, så er der slet ikke noget Jylland mere. Nå nej, Jylland er jo landfast. Gud, det er sgu da et held. Havde det været en ø, så var øen jo helt væk. Så var den sunket i havet. Havde det været Lolland, så havde Lolland været væk, sunket i havet. Det er det ikke mere. Jeg startede med at have mit fine, fordi det passede jo til det der gule og puder, som også er oppe på dut. Selvom det er grøn måned, så er jeg stadigvæk, jeg kan ikke slippe det der med det gule. Jeg elsker gul og lyserød, det fungerer.
Og det startede jeg med her på. Det er mit Aarhus tørklæde. I en lille udgave. Det er lidt for korte, fordi det skulle bare være sådan en lille hurtig halsklus ting. Og det er strikket på rester. Og det havde jeg på. Og så måtte jeg tage det. Jeg nåede at få det så varmt, så jeg måtte tage det af, inden jeg trykkede på startknappen. Jeg havde faktisk også sat det så fint. Sådan her. Nu kan jeg tage det på. Og så kan jeg sige, nå ja, trøjen. Den, jeg kan faktisk ikke huske, om jeg har haft den på før. Men det var jo den trøje, som jeg... Den er i linrulle, og så en tråd alpaka. Vildt glad for den, og jeg skal have mig nogle flere af de her lyse trøjer, for jeg har ikke ret meget i lyse farver, så det er en af planerne for i år. Og jeg har bare selv strikket den op fra og ned, og har lavet en masse udtagninger, og på den her, der er den her, der er altid fejl i mit strik, og fejlen i det her strik, det er, at jeg ikke kunne finde ud af at lave indtagninger fra den der brede. Jeg havde jo samlet masker op her, et bredt stykke, og det, der blev indtagningerne vildt mærkelige. De ligger her. Og det blev noget værre noget. Men gudskelov var det jo under arme, så der er ingen, der kan se, at jeg har den der mærkelige dims der. Men jeg er vildt glad for den, og så bare for sjov, så har jeg lavet... Jeg skulle øve mig i at strikke lommer. Jeg skulle øve mig i at strikke, hvor man hiver en tråd ud. Man strikker en tråd med ind, som man så kan hive ud bagefter, og så er der lyse. Så det har jeg, det skulle jeg lige prøve. Og så bagefter, så har jeg så også haft tabt en væske, det opdagede jeg. Altså, ja... Så der er altid noget galt med mit strik, men og de her to passer ikke sammen. Altså den her og den her. Så jeg er nødt til, det var dagens. Kan jeg have det godt? Husk regntøj. Vi ses om en uge. Og der er det den 27. Nej, det vil sige, det er stadigvæk, ja, der er stadigvæk februar. Ses om en uge, og så kan jeg faktisk nærmest sige goddag til marts og forårs, det første forårsmåned. Det er da bare fantastisk. Ha' det godt, pas på jer selv, og skål. Hej, hej.